God aften. Nytårsaften er den aften, hvor vi ser tilbage på året, der er gået. I år handler det imidlertid om at se frem. 2012 er nemlig året, hvor TV2 bliver betalingskanal. Af for den, tænker du måske. Men hvis du ser tv med antenne og stadig ønsker at se tv2 efter nytår, behøver du hverken at få kabler gravet ned i haven, få en parabol på taget, eller en stor forkrummet tv-pakke, du ikke har brug for. Du skal bare have bokser. Vi har tv2 i alle pakker. Og du kan oven i købet for TV2 som selvstændig kanal til intropris. Kun 199 for et helt år. Godt nytår.